Vi skal lige bede deltagerne i klasse 2 om at gøre sig klar i kulissen herude, således vi har mulighed for at afvikle klasse 2, når vi er færdige med farmklassen. Her vil jeg skal gøre klar til træk nummer 2 med Janne Edith i Fort Major, Blue Lady Magnet. Publikum skal lige give et bifald til debutanten, der sidder på traktoren herude. Ja, vi fik målingen på Janne på 81 meter og 53 cm i træk nummer 2, 81 meter og 53 cm. Så sikkert en tredje plads.